Jamen, jeg har nomineret min mor, fordi hun jo bare er verdens bedste mor. Og at hun i lang tid ikke har set sig selv som super god, eller har troet super meget for sig selv. Jeg har prøvet at fortælle hende det, og så da jeg så jeres konkurrence her, så tænkte jeg bare, hvem har fortjent at blive forkælet lidt ekstra? Det har min mor. Min mor fortjener klart noget mere end bare en buket blomster, fordi hun knokler og knokler og knokler. Hun prøver hele tiden at holde sig selv over vandet. Nu har hun 2 fuldtidsjobs for at betale regningerne og begynder endelig sådan at kunne se lidt luft i budgettet nu, når hun er alene nu og fået ro på hendes liv. Så derfor fortjener hun klart mere end en buket blomster. Min mor er en god mor, og min mor er en rigtig god mormor, fordi at hun altid giver alt, hvad hun har. Hun har 300 kroner tilbage, så skal børnebørnene have en 100 kroner sad hver, eller jamen, hun giver bare alt, altid. Og hvis man ringer og spørger, om hun kan passe sit barn, så er hun der altid. Om jeg kan forstå, at jeg har vundet, jeg er stadigvæk meget chok, ja, det er jeg. Men jeg er også rigtig, rigtig stolt, og jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal sige. Det er jo helt fantastisk, at jeg ved, hun holder af mig, og det gør min familie, men at de gør sig noget for mig, eller lige at gøre sig noget for mig, det er jo bare fantastisk. Men jeg har nomineret min mor her i dag, fordi hun klart er den bedste. Du slider og slæber hver evig eneste dag, og har 2 arbejde og alt muligt for at få tingene til at fungere. Og du er bare så sej, mor. Så du er bare den bedste, både som mor og som mormor. Tak skal du have.